Mere valg for kampen om lygtepælene spidser til. Politikerne, de vil jo gerne ses smilende fra en valgplakat. Men hvad gør man, hvis man ingen valgplakater har, Lasse Høgbø Nielsen? Det vi har billedet af lige nu, det er en valgplakat, men lidt længere opover, så er der i hvert fald en løsning på, hvad man kan gøre, hvis man ikke har nogen valgplakater. Det er unge konservative, der fører valgkamp for den unge kandidat Stefan Tidemand i Vejle, og de har altså taget masker på af ham, og det er fordi, at hans valgplakater, de kom først i går, og de ligger nu, så han kan hænge dem op i morgen. Men i dag, så er han ude at føre valgkamp fra lygtepælene, og så må man jo se, om Vejle, folk her fra Vejle, de kan se, hvem han er. Det er i hvert fald en måde at gøre opmærksom på sig selv. Prøv lige at kravle op til Stefan, for at høre lidt mere om, hvad det er, du har gang i. Hvorfor fører du valgkamp fra lygtepælene på den her måde? Jamen altså, jeg har jo ikke nogen valgplakater endnu, fordi det kun er 30 dage siden, jeg blev stillet op. Så jeg kan ikke hænge her ligesom alle de andre. Så er jeg nødt til at selv at kravle herop, og så ligger vinge til folk. Så er heldigvis nogle gode venner, der gerne vil hjælpe mig. Men på de andre valgplakater, der står der, hvilket navn man skal stemme på. Er du så godt kendt i Vejle, at folk kan se det dig, der hænger der, eller hvad? Ej, så godt kendt er jeg måske ikke. Det kunne man selvfølgelig håbe på. Jeg stillede op her for 2 år siden til kommunalvalget, men altså, jeg har jo ikke andet set genkendelse for mit ansigt, fordi andre har masker på. Og så klart, vores parti, det giver også lidt bare, man kan se, det er konservativt. Og man skal også arbejde lidt for partiet under en valgkamp, og ikke kun sig selv jo. Du er den yngste konservative kandidat, der stiller op i Danmark. Hvor vigtigt er det, at du ligesom får gjort opmærksom på dig selv på sådan en kreativ måde, som man kan sige, det her det er? Det er utrolig vigtigt. Og nu er jeg jo også, vi har en KU'er i hver kreds, og jeg er KU'er her i Sydøstjylland, som stiller op til Folketinget. Så man kan godt tillade sig at lave nogle lidt mærkelige idéer, sådan lidt anderledes ting. Det er lige før partiet forventer det, at man sådan laver sjovere ting end normalt, end bare går med flyers nede på gågaden og sådan noget. Så det skal jeg til sådan noget her. Du må heller ikke med det. Håber ikke, du går i syre i ben og arme. Det håber jeg heller ikke, men nu ser jeg, hvor længe jeg kan hænge her. Men jo, tak.